Simon, du står på toppen af din karriere, tænker jeg godt, jeg kan tillade mig at sige, efter et år, der har budt på voldsomme, vanvittige, fantastiske ting. Senest har du forlænget med Milan, du har også blevet nomineret til Ballon d'Or. Der var lige en semifinal i sommer, og så den her kvalifikation til VM, som jo har været bragende succes. Hvis vi lige starter der, hvilke ord vil du så selv sætte på dit 2021? Ja, 2021 har været et vanvittigt år på alle måder. Selvfølgelig rigtig, rigtig meget positivt, men der var også lige noget, der endte vores dag i juni, som endte godt, kan man sige. Han har det godt. Så det har bare været meget... Der er sket rigtig, rigtig meget. Det har godt nok været et vanvittigt år, og noget som... Tiden flyver afsted. Altså det er helt sindssygt, at vi har spillet EM, og vi er allerede kvalificeret til VM og forlænget i Milan. Der er sket rigtig meget, men det er heldigvis ved at nå en alder, så jeg kan også en gang imellem sætte mig ned og nyde det. Ja, har du overhovedet kunnet nå at fordøje det? Altså, det har jo virkelig været oven i hinanden, eller i hvert fald lige efter hinanden. Ikke? Ja, men du fordøjer det jo i... Det er en proces jo. Det har også rigtig meget at gøre med, at der er noget stolthed bag, og der er noget lettelse bag, for eksempel en forlængelse. Det kunne aldrig nogensinde, der var ikke et andet sted, jeg heller ville være. Så det er jo selvfølgelig også en lettelse for mig. Samtidig et skulderklap, et cadeau, ud over for det år, jeg har haft, men samtidig i princippet hele min periode i Milan. En anerkendelse af, at jeg har haft en betydelse, og den rolle, jeg var tiltænkt, den har jeg taget, og har også fået at vide, at mere til. Og så landsholdsfodbold er et sted, hvor, ja, altså, en kombination af, at vi havde et EM, hvor vi alle sammen glædede os helt sindssygt til noget, som vi formentlig aldrig kommer til at opleve igen, at have en slutrunde på dansk jord, medmindre man finder ud af, at på et tidspunkt skal lave noget i Skandinavien, men så skal vi bygge nogle flere stadions. Mm. Og så skete det der skete mod Finland. Så vi har vel været alle igennem, men det var fedt år. Men et år, der jo er kulminationen på rigtig, rigtig mange års hårdt arbejde. I hvert fald 15 og mere til, hvis vi også tager de sten, man ligger inden du begiver dig ud i de professionelle. Det har bragt dig mange steder hen. Det har bragt dig til verdenstoppen nu. Det ser vi også med den hæder, der er i nomineringen til Ballon d'Or. Jeg kunne godt tænke mig, at du ligesom tog os med tilbage til nogle af de valg undervejs, der har ført dig hertil, fordi der er jo, ja, du kan tage et valg, og så kan du ende ude i kulden et sted. Du kan også tage et valg og komme til det helt rette. Så hvad er ligesom, hvis du skulle gå tilbage til det første vigtige valg, du tog på den vej, du har begivet dig ud på, hvad er det så? Jamen, jeg tror ikke, jeg kan sige, at der er et decideret valg. Der er nogle samtaler med min far og min mor, som jeg ved har været afgørende. Jeg kunne huske, jeg tror også, jeg har sagt det før, men der er en periode, hvor man lige går i gang med at have nogle småfester, med, da man går i folkeskole og drikker ingen alkohol, men der er småfester. Og man begynder at gå ud med hold, eller hvad det er ud med sin klasse og sådan nogle ting. Jeg har så en fodboldkamp, men der er så en klassefest dagen før. Og den vil jeg selvfølgelig gerne med til, for jeg vil gerne med til min klasse. Og der siger min far så til mig, jamen, hvis du tager til fest i aften, så kommer du selv til fodbold i morgen. Jeg ligger ikke og kører rundt hver eneste dag, for at du skal til træning og dit og dat, men, og du så vil ud af fest om aftenen, og så er der fodbold dagen efter. Det hænger ikke sammen sådan. Så hvis siger du A, så siger du også B. Så der kunne jeg tage et valg. Der skulle jeg tage et valg. Jeg valgte så at blive hjemme og blev kørt til kamp dagen efter, men det var ikke et sjovt valg, men det var et meget vigtigt valg, tror jeg, i forhold til at forstå egentlig, hvad det egentlig er, du går ind til. Jeg er stadigvæk ikke fattet noget som helst om, hvad det egentlig indebærer, men det var lidt en uddannelse. Min far har været utrolig hård og dedikeret og været meget bevidst, hvad kan man sige, at give mig et valg på at gå en vej, men det har altid været mit valg. Og så, altså, så er der mange tilfældigheder. Jeg havde en mental coach oppe i Midtjylland, som fik mig til at indse nogle ting, at det var måske ikke alle andres skyld, end
Det var måske også min egen nogle gange. At tage vare på mine handlinger. Og så udlandet, jamen, tilfældigheder mange gange. Selvfølgelig skal du have en masse kvalitet, og du skal være dygtig til at være god, når du skal være god. Du får ikke noget gratis i udlandet. Hvis du er udlænding og kommer til udlandet, så spiller du ikke, hvis du er lige så god som de andre. Så spiller du kun, hvis du er bedre. Jeg spiller ikke i Italien som dansker, som 19-20-årig, hvis der er en italiener, der er lige så god. Du skal være bedre end ham. Og så skal du kende din besøgstid, at når du har siddet der og ventet de 5 måneder på, at du skal få den chance, når du så får den chance, så skal du også tage den. Der har jeg altid haft en forholdsvis god evne til at spille godt, når jeg skal spille godt. Og det er selvfølgelig noget, som jeg måske også vil sige er en af mine største styrker den dag i dag. Det er at kunne finde mig selv og finde det rette spændingsniveau for mig ud fra en kamp. Du har altid en form for nervositet og de der ting, spænding i kroppen i løbet af din karriere, men komme til et sted nu, hvor det er ren nydelse. Jeg har kampe, jeg ikke pøser varme op i. Altså det kan jeg bare mærke. Det bygger sig bare stille og roligt op i løbet af en dag. Så skal jeg bare tage mit tøj på, så kan jeg gå ud og spille. Altså, som en semifinale, så pøser jeg ikke varme op. Altså, der ved jeg bare, at der er jeg, hvor jeg skal være. Der bygger min krop så op af sig selv. Men jeg ved så også godt, at der er kampe, hvor jeg skal lige tage fat i de mentale ting. Men det er også noget, jeg har lært, for jeg har også spillet dårlige kampe mod dårligere modstandere, hvor du ikke lige, det går nok i dag. Det forbereder mig på nøjagtig samme måde. Det er meget, hvem jeg skal spille mod. Om jeg spiller en træningskamp, eller jeg spiller en semifinal mod England på Wembley, så har jeg fundet ud af, hvordan jeg ved, hvor jeg er, når jeg går ind over den kridtstreg. Og det tror jeg måske er den største styrke, og det jeg har lært igennem alt den tid. Jeg tror, det er det vigtigste. Interessante svar. Og jeg vil egentlig gerne lige spole tilbage til det første, du fortæller med denne her skillevej, hvor din far han siger, jamen fest. Eller fodbold mere eller mindre, mm-hmm. I hvert fald. Fordi hvis du nu havde valgt det modsatte, havde det så bragt dig et andet sted hen, end der, hvor du er i dag? Eller tror du godt, at det kunne have ført dig samme vej? Måske det kunne sagtens have ført mig samme vej. Men det ved jeg aldrig. Altså, jeg er ikke så kun i tvivl om, at den måde, jeg er som menneske, men også som fodboldspiller, har min far og min mor, mest min far, en kæmpe, hvad kan man sige, fortjeneste i, eller det er dem, der har formet mig som menneske, og det er også altså, den måde, jeg er som menneske, det tror jeg også bare meget godt af, hvordan jeg er som fodboldspiller. Det lyder underligt at sige, at tilfældigheder spiller ind, men nej, hvor er der mange tilfældigheder i fodbold, hvordan din karriere kan blive selvfølgelig kvalitet. Hvis du har nok kvalitet, så skal du også nok få flere chancer, og du skal også nok, men lidt lige meget, hvor meget kvalitet du har, hvis du så ikke kan finde ud af at bruge den kvalitet, når du skal bruge den, fordi der er altså kampe, der definerer din karriere på den ene eller den anden måde. Så det er også vigtigt at være. Jeg kender godt min svaghed, jeg ved godt mine begrænsninger. Så jeg ved også godt, hvad jeg skal gøre for at sørge for, at jeg har de bedste kort på hånden for at spille min karriere, for at spille mig, for at få mest mulig succes. Og det har jeg egentlig været rimelig klar over for tidligt i min karriere, at det er ikke mig, der vinder fodboldkampe, det er holdet, der vinder fodboldkampe. Så jeg skal sætte mig selv i bedst mulige konditioner for at kunne hjælpe holdet til, at jeg ved godt, at hvis jeg ikke har en god marker ved siden af mig, på højre, på venstre, bag ved mig, og 2 foran mig, eller bare 1 foran mig, så har jeg ingen form for chance for at have succes, for det er selv tilfældigheder. Men kan jeg gøre betingelserne for, at jeg og holdet hænger sammen og arbejder sammen, så ved jeg også, så har jeg også succes. Så det tror jeg er gået meget tidligere for mig, at det er holdet, der skal få mig til at have succes.
så har jeg aldrig tvivlet på min kvaliteter som fodboldspiller. Men jeg tror godt, jeg har vidst, hvad der var vigtigst. Det fandt du i hvert fald ud af, at det har jo fungeret for dig, det du valgte dengang. Så nævner du også skiftet, da du tager ud i verden. Det er ikke alle, der tager fra den hjemlige andedam og så til Italien for det første. Palermo for det andet, vil jeg sige. Det er jo et sted, som kræver noget af et ungt menneske. Hvad tror du, det gjorde ved dig, at det var Palermo, du tog til? Hvor meget formede det dig? Nej, men det er ingen tvivl givet mig en kærlighed til Italien, og det er også derfor, jeg har den kærlighed for eksempel til italiensk fodbold, til Milan, som jeg har. Det bedste køkken er det italienske køkken. Måden at leve på, vil jeg nok også altid vælge den italienske livsstil over næsten alt andet. Så det har formet mig helt sindssygt meget, og det har selvfølgelig også formet mig som fodboldspiller. Den måde jeg er. Jeg er en forsvarsspiller, som godt kan lide mine dueller. Jeg kan godt lide at spille mand mod mand, hvis jeg kommer i de rette situationer. Vil også putte mig selv ind under kategorien som dygtig taktisk og dygtig til at læse spillet. Det har jeg lært af den måde, jeg har trænet på dernede i hvert fald de første 2 år af min karriere. Fået en skoling af at gå rundt på en bane i 45 minutter, bare for at tage positioner på banen med en træner. Det var sgu ikke skide sjovt, men det har formet mig. Det har givet mig en base, som jeg så altid har haft, men hvor jeg så har været i Frankrig, Tyskland, Tyrkiet, Spanien, hvor jeg har kunne tag lidt for hver enkelt fodboldkultur, hver enkelt måde at spille på i de forskellige respektive lande, og tage det med mig og forme mig som fodboldspiller, men min base har altid været italiensk. Har det været din hensigt? Det tænker jeg ikke i udgangspunktet, det har, da du forlader Italien, at nu skal jeg lige prøve 4 forskellige andre kulturer. Det var vel ikke et valg som sådan? Nej, det var det ikke. Men det var noget, som jeg... Hvis jeg skulle sidde og... Jeg vil hellere tage tilbage til... Altså, jeg vil hellere have taget... Da jeg sidder i Frankrig, om jeg skal tage til Tyrkiet, eller jeg skal tage et andet sted hen. Der kigger jeg efter... I realiteten, min første prioritet er, at jeg skal til et hold, der skal spille for at vinde. Og der på det tidspunkt, var det kun Tyrkiet, jeg kunne tage til... for at få det. Mm-hmm. Der var ikke på den rigtige hylde andre steder. Så derfor tog jeg derned, men stadigvæk min overbevisning om, at jeg tog derned for at lære, for at komme tilbage igen. Mm. For at kunne vise, fordi der er nogle ting, som store klubber de kigger efter, eller der skal være en selvforståelse om, at det er fint nok, at du spiller fint for et midterhold eller et bundhold. Men der er en forskel rent mentalt, og skal vinde hver kamp. Det er det der med, om du ikke er dygtig nok til at forberede dig om, når du skal spille mod et bundhold, og så løber rundt og spiller som posenødder, men du er faktisk den bedste. Du er en af de bedste midterforsvar i ligaen. Så er det ikke, når du rundt og spiller som posenødder mod en af bundholdene. Så det var vigtigt for mig at tage et sted hen, hvor jeg kunne vise, at jeg var i stand til rent mentalt til at være på toppen hele tiden, og hele tiden kunne flytte min overlægger i forhold til mine præstationer, men samtidig også vise... Jeg har, hvad kan man sige, mentalitet til at spille i en topklub eller en topklub. Det kan du ikke snakke dig til. Det bliver nødt til et eller andet sted at prøve på at bevise, at det så var Tyrkiet og Istanbul, som er et sindssygt fedt sted. Jamen, det var kun bonus. Så du ser tilbage på for eksempel Tyrkiet som noget, der gav dig noget i forhold til, at hvis du for eksempel er blevet i Italien hele din karriere indtil nu, hvor du så er tilbage i Italien, at du har fået noget ud af de andre kulturelle... Ja, hvad kan man sige? Jeg har lært noget alle steder, når jeg har været. Om det var i Frankrig, måden at spille fodbold på i Frankrig, meget dynamisk, meget fysisk betonet liga, hvor der er sindssygt mange stærke spillere og atletiske typer, mange dueller... Men duelspil har altid passet mig godt. Jeg skulle så bare lige en gang imellem lære at tænke lidt hurtigere end de andre, så jeg ikke altid skulle ud og løbe om kamp med nogle af dem, fordi det løb godt nok hurtigt. Så jo, det har jeg lært af, og jeg har prøvet på at suge det til mig. Så er der så ting i Frankrig, som en det føler jeg ikke, det taktiske aspekt i fransk fodbold kunne ikke hjælpe mig, for jeg føler allerede, at
at jeg havde noget, der var bedre end det. Så det tog jeg ikke til mig, men i forhold til at læse spil, i forhold til hvilken type spiller du spiller mod, eller om du står højt eller lavt mod sådan en spiller, hvilken position tager du for at have bedst muligt, og hvor stiller du din midtbane og din højre bak for at den situation, du kan komme i, for at du vinder en restbold mod så hurtige spillere, jamen det hjalp mig, og det har jeg lært af og taget med mig, og hele tiden prøve på at udvikle mig selv som fodboldspiller. Er du blevet en mere komplet spiller, forsvarsspiller, tror du af, at du ikke kun har været i Italien, selvom det er din skole og det er din base, ja, men at du også har haft de andre kulturer indover? 100%. 100%. Der er jo Spanien, altså vi løber jo ikke i Spanien. Altså vi har jo ikke løbetræning, spiller fodbold i Spanien. Så der lærer du jo også nogle ting i forhold til, hvilke positioner tager du. Det er fint nok, at man spiller fodbold, men possession-spil handler mange gange om at overloade et område for at have ikke kun én i overtal, men to i overtal. Men du behøver i princippet ikke løbe, du skal bare flytte dig fra side til side for at give vinkler på, og så holder du bolden. Det lærte jeg meget af i Spanien, hvor der hele tiden var possession-spil. Hele tiden en tankegang om, at du hviler ikke, når du ikke har bolden. Så presser du for at få bolden, for at du så kan faktisk hvile i bolden. Fordi så er det dig, der styrer tempoet. Så ja, det har jeg også lært meget af, for eksempel i Spanien. Min overbevisning så om, at nogle gange bliver det lidt for meget. Så det har jeg hele tiden prøvet på at afbalancere, så afhænger det selvfølgelig sindssygt meget, hvilken træner du har. Mm. Og prøve at tilpasse dig til den træner, som, og prøve på at give det maksimale ud for de rammer, han ønsker, fodbold skal spilles. Og du vender så tilbage til, nu du er ved Spanien, tilbage til Italien, men jo egentlig på lejeophold, og det for sådan en som mig, der har en familie og ved, at familien skal fungere, jeg tænker jo meget på jer fodboldspillere med familie, fordi de bliver jo revet op, de her unger og ens familie, hver eneste gang man rykker. Så det at tage tilbage til Spanien eller til Italien på et lejeophold, Var det lidt satset, eller var det bare, jeg skal tilbage til Italien, og så må jeg ligesom finde min vej? Mine to drenge var heldigvis ikke så gamle på det tidspunkt. De var 4 og 2. Så det gav en mulighed om, at den lille vil ikke have den store effekt. Den store vil stadigvæk lige blive ramt af det. Eller han var 6, undskyld, og 4. Men De var ikke nok sættet til, at det ville have den. De blev ked af det, men ikke nok til, at det ville have den store. Mm. Hvis vi blev et år i Spanien mere, og efter vi havde været der i 2, begge to begyndte så småt at snakke spansk, så ville den være sværere efter der. Og jeg havde et ønske om at komme tilbage til Italien. Atalanta var en super, super fed mulighed. Og en fed klub at spille i. Det var fed fodbold. Jeg føler ikke, at jeg spillede en dårlig kamp i Atalanta, for eksempel. Den eneste grund til, at det ikke lykkedes, eller den grund til, at det ikke fungerede, det var en taktisk beslutning for vores træner, der valgte at sige, jamen, det kunne ikke fungere mellem ham og mig. Og det var så det. Men havde jeg kommet til Milan, hvis jeg ikke havde taget det valg, og skrev 2 dage inden transfervinduet, og jeg kørte, vi skulle have været i Spanien med landsholdet. Vi har fået 3 dage fri med holdet, så jeg kørte det til Cadiz. Og der vidste vi godt, at okay, der er 4 dage tilbage af markedet, vi når ikke mere. Altså, vi bliver i Sevilla. Og så mens vi kører til Spanien, så får jeg et opkald om Atalanta. Og så kørte jeg så til lufthavnen dagen efter, i stedet for at efterlade min familie ned på ferie nede i Cadiz. Fløj over og skrev under med Atalanta, og så tog jeg direkte med landsholdet. Så det er, hvor hurtigt ting kan ske i fodbold, men jeg har aldrig nogensinde tvivlet på, at jeg kunne gå ind og gøre en forskel i Atalanta. Jeg har aldrig nogensinde tvivlet på, om jeg kunne gøre en forskel i Milan. Men hvor er det nogle gange bare tilfældigheder i fodbold, der gør, hvornår. Så skulle jeg selvfølgelig være god nok i Milan til at bevise, at de også kunne købe mig. Men det er jo mere op til mig selv. Og hvor meget også apropos familie, som du også selv er inde på, det her med så at få forlængelsen på plads,
at vide, det her vi er. Det giver på en eller anden måde mening. Der er nogle brikker, der har passet sammen, og den ro, det giver jer. Der er ikke et sted, jeg heller vil være. Det er den perfekte løsning for min kone, mine børn og for mig. Landet, jeg holder allermest af. Fodbolden. Italiensk fodbold, hvis man ikke har set det. Italiensk fodbold, det er ikke så taktisk med, at det er en fed måde at spille fodbold på. Nu mere dynamisk og stadigvæk med et italiensk taktisk aspekt i det, hvilket jeg selvfølgelig nyder af at være forsvarsspiller. Og så i Milan. Jeg kunne ikke have skrevet min karriere bedre, hvis jeg skulle ændre noget, ville jeg aldrig nogensinde have ændret noget. Fordi det har formet mig alle stederne, hvor jeg har været, og hvis jeg kunne slutte af med at sige, at jeg spillede 5 år, eller lad os nu se, hvornår jeg slutter. Så jeg aldrig nogensinde har lavet noget om på min karriere. Så det giver, ja, så det er det der følelsen af, noget er faldet på plads. Et eller andet sted, hele cyklusen, hvor jeg godt kunne tænke mig at komme hjem efter, jeg var i Palermo, til at prøve på, jeg ved ikke, hvor mange gange jeg kom tilbage der til en klub og til det land, og så ende med at kan slutte sin karriere. Det styrer jeg selv nu. Når min kontrakt udløber, så er jeg 35, så jeg kan godt tillade mig at stoppe, hvis jeg ikke kan få lov til at blive, hvis jeg ikke er god nok. Men det er jo ikke min... Selvfølgelig skal jeg nok blive der længere tid. Det er min helt klare overbevisning. Men jeg kunne ikke have skrevet det bedre. De har i hvert fald tradition for ældre forsvarsspillere i klubben. Ja. Hvad hedder det? Er der stadig karrierevalg, der venter? Eller tror du, du har taget det sidste? Skal du videre på noget tidspunkt? Eller er det i virkeligheden det, du fortæller mig? At du vil gerne være i Milan? Nej, jeg vil meget, meget gerne slutte der. Men jeg har også lært i fodbold, at jeg skal ikke... Jeg skal ikke forvente for meget. Jeg skal ikke lave for mange planer. Det må tiden vise. Men der er ingen tvivl om, at hvis jeg selv kunne bestemme, så vil jeg nok gerne slutte min karriere i Milan. Om det så er i 24, 25, 26, 27, det ved jeg ikke. Men jeg føler også, at så længe at jeg har den sult, jeg har, og jeg føler, at jeg kan give, og jeg føler, at jeg kan tilbyde noget, så vil jeg også være med. Og så kommer de unge gutter til at arbejde hårdt for at komme og få mig af pinden, om det er her eller det er i Milan. Det kommer de ikke sovende til, og det er min helt klare overbevisning om, at det er, når jeg stopper, at der er en, der får den plads. Om det er her, eller det er i Milan. Det bliver nødt til at være min tilgang, det bliver nødt til at være min mentalitet. Jeg ved godt, hvor meget arbejde jeg putter i det, så det føler jeg også godt, at jeg kan tillade mig at sige. Men det er det eneste pres, det ligger på mig selv. Det er min egen dedikation til, hvor meget jeg vil ofre, hvor meget jeg vil arbejde for det. Men det hviler jeg også fint i. Nu bliver du jo hyldet fredag for de her 100 kampe, selvom de er 18 kampe siden eller noget i den stil. Det er en milepæl. Hvis vi lige slår et sving forbi landsholdsdelen, for nu har vi snakket meget klubkarrieren, så da den lager, han stopper, der skal det der anførbind jo gives videre under Åke Harreide. Og det er ligesom dig, Christian Eriksen, Kasper Schmeichel, der er i spil. Jeg må sige, som jeg havde det, så er sådan lidt, hvem er egentlig den oplagte? Jeg havde faktisk svært ved at se dig som oplagt landsholdsanfører på grund af den personlighed, eller på grund af det menneske, du er, fordi du er relativt privat. Det var du i hvert fald der, synes jeg. Var det et aktivt valg for dig? Og hvad for nogle tanker lå der bag valget at sige ja? Fordi det tænker jeg, at du trods alt skulle. Det blev ikke presset ned over armen. Jeg føler egentlig stadigvæk, at jeg er den samme person. Men at blive anfører forpligter os. Det forpligter mig også at stille mig og tage noget ansvar i forhold til at være en talsmand forholdet. Og om det er på holdets vegne, jeg skal gøre noget, eller få nogle rap over natterne på holdets vegne, så forpligter det bare. Det var jeg godt klar over, at jeg skulle, hvad kan man sige, bruge mere taletid, og ikke måske
kunne lade nogle andre gøre det, en anfører eller nogle andre typer, som trives måske mere i det. Jeg har så lært i min tid at trives i det, og kunne gøre det på min egen måde, føler jeg. Men selvfølgelig har det været, det har været sindssygt fedt. Altså, kæft, jeg har lært meget af at være anfører. Hvad har du lært? Jamen både menneskeligt og jamen har udviklet mig som person, har kunne se tingene på en anden måde. Jeg har altid, som jeg siger, set holdet, hvad kan man sige, højere mig. Hvis holdet er succes, så har jeg også succes. Og det har altid været, fordi du er forsvarsspiller. Det er altid den måde, du bliver opdraget på i fodboldverdenen. Jeg har måske forstået det endnu mere nu. Jeg kan se, og især med det her hold, hvor langt vi er kommet på at sætte altid sit holdet øverst. Det har vi så også været heldige med, at vi har en af verdens bedste målmænd, og vi har en af verdens bedste tiere. Og de har aldrig nogensinde sat sig overholdet. Der er aldrig nogen her, der har sat sig overholdet. Og det har egentlig bare bekræftet med, at vi skal dyrke det. Det betyder ikke, at der ikke er nogen, der ikke må snakke. Selvfølgelig er der et hierarki på det her landshold, men alle stemmer ens. Altså, det er vigtigt, at selvfølgelig bliver der taget gas på de unge, og selvfølgelig skal det, men hvis der er en ung en, der kommer og siger noget som en bekymring, eller han har et argument, så er hans stemme lige så stor som min stemme, i den forstand. Og prøv på hele tiden at dyrke sådan et hold, et sammenhold. Min læring af kommunikation med jer, lærelsen, forstå jeres arbejde. Jeg kunne blive pist over at få et spørgsmål. Du havde også den gang. Ja, men det er jo selvfølgelig fordi, at jeg ikke forstod, og jeg følte også, at mange gange... jeg tog det som et respektspørgsmål i forhold til, hvis jeg kom til en landsholdssamling, så spurgte jeg en, hvordan er det gået i weekenden? Hvad fanden snakker du om? Agtigt. Undskyld, men så tænker jeg sådan lidt, det er jo, du forventer, at jeg skal stå og dedikere min tid til dig, og du kan ikke engang dedikere din tid til at kigge, hvordan resultatet er gået i weekenden. Og så prøvede jeg allerede dengang at ansætte Lars Hendel, som jeg stadigvæk har med den dag i dag at gøre, og prøve på at forstå mekanismerne omkring. Og det blev jo så bare endnu mere vigtigt, at jeg kunne forstå det, og kunne sætte mig ind i det, og også kunne give noget tilbage, når jeg nu blev spurgt, om jeg blev anført. Og så føler jeg egentlig bare, at det... det føler jeg moden af det. Selvfølgelig mine børn og min mit liv gør selvfølgelig også, at jeg er et helt andet sted den dag i dag, og det lærer jeg jo også, og du tager dine erfaringer i livet, om det er på eller uden for fodboldbanen. Så jeg føler bare, at jeg er et godt sted, hvor vi kan opnå noget. Og heldigvis for det. Men i forhold til den Simon Kjær, der inden du fik anførbenet på, den type du var, og især den du, hvad kan man sige, var udad til, og så den landsholdsanfører, der sidder her nu, eksponent for et landshold, som begejstrer og som føles tæt på nationen. Kan du godt se det paradoksale i, eller det er jo en voldsom rejse på relativt kort tid i virkeligheden? 100%. 100%. Men jeg hviler også mere i mig selv. Jeg ved også, du tager din erfaring, du danner relationer, du danner en forståelse for den verden, du er i. Vores verden er en mærkelig verden. Jeg tror ikke, der er mange, der forstår den, også hvordan mekanismerne de er. Så det kræver også tid. Det er også svært som 24-årig at kunne sige, at jeg forstår den. Nej, du forstår ingenting. Altså, det tager virkelig tid. Og du bliver nødt til at slå dig et par gange, for at finde ud af, hvordan egentlig tingene... Og du bliver nødt til at acceptere at lære af dem, og du bliver nødt til at acceptere på, at du bliver nødt til at ændre på dig selv også, for at få det bedst mulige. Og selvfølgelig, jo mere erfaring og jo mere overskud du får i din karriere, i dine kvaliteter og de der ting, jo mere kan du også give. Så er det også naturligt, at når folk snakker om erfaring, hvad er erfaring? Han har spillet 100 gange, han har fået lidt erfaring. Ja, men tingene tager også tid for, at du kan så give noget videre. Det er svært at sige, hvornår tingene kommer, Men der er ingen tvivl om, at jeg fik anførbindet, har formet mig som fodboldspiller, og som
person både på uden for banen, men jeg har selvfølgelig kigget på de anfører, der har været før mig, og taget noget med. Men jeg er også meget bevidst om at gøre tingene på min egen måde. Hvordan har du det med den hyldest, der så står og venter dig? Holdet ved jeg godt bliver hyldet også fredag, fordi I skal sendes afsted ud af det her landsholdsår, som har været fænomenalt på en god måde. Men der kommer også en personlig hyldest til dig selv. Er du blevet god til at tage sådan noget ind, som når du står i parken foran udsolgt stadion på fredag, for eksempel, at blive hyldet? Jeg har for eksempel haft det svært med at få den hyldest i forhold til Eriksen. Det har jeg haft meget svært med. Og ikke ment med, at det ikke er noget, jeg sætter pris på, for det har kun været positivt ud fra en handling, jeg har gjort, men hvorfor skulle det være til mig, når det var holdet? Altså, jeg har ikke kunne gøre nogle af de ting uden holdet. Selvfølgelig er der nogle instinktive ting, som vi hver især gjorde, men jeg føler, faldet ned på jorden, hvis jeg ikke har haft de andre at støtte mig op af. Ligesom de havde faldet ned på jorden, hvis de ikke havde en anden end at støtte sig op af. Det har ikke kunne gå ud og spille mod Belgien og Rusland, hvis jeg ikke havde været med hold. Det har aldrig nogensinde været muligt. Det er jo ikke noget, som jeg er en held, men så det har jeg lidt svært med. Men ellers så føler jeg egentlig, at jeg blev meget bedre til at nyde tingene, at tage tingene ind. Jeg vil da nyde at gå ind på banen nu her på fredag og modtage en at jeg har spillet 100 landskampe, det er jeg da pisse stolt over. Det er et kæmpe mil, jeg har aldrig nogensinde tør drømme om, inden jeg gik i gang med at spille fodbold. Aldrig nogensinde. Hen ad vejen har jeg så kan jeg nå dig? Ja, det kan jeg godt. Kommer jeg til, det ved jeg ikke. Der er så mange tilfælde, det tager så lang tid at komme dertil. Men har jeg troet på det? Selvfølgelig har det. Efter noget tid, slet ikke da jeg startede. Jeg spillede op i Sverige den 6. i 2009. Har jeg regnet med at spille 100 landskampe? Nej, selvfølgelig havde jeg ikke det. Men man skal drømme, og det gør jeg også. Men jeg er også kommet et sted nu, hvor jeg godt kan tage tingene ind og nyde det. Så selvfølgelig vil jeg nyde det, men jeg skal også vinde på fredag. Og for nogle landsholdsdrømme mangler du, eller karrieredrømme mangler du at få indfri? Vinde. Det er det eneste. Det kan man jo passende gøre med et års tid, tænker jeg. Man kan i hvert fald gøre alt, hvor man kan for det. Du tænker det samme. Jeg tænkte, nu nævnte du lige selv Eriksen og alt den der. Det var også vigtigt for dig, at Ballon d'Or var en sportslig hyldest, og ikke et skulderklap, fordi du havde været en god holdkammerat, ja. Kan jeg fornemme på dig. Hvad tror du, at Christians ulykke, som jo rystede os alle sammen, har gjort ved det perspektiv, du ligesom kigger på dit fodboldår med? Måden du ligesom... Ja, den succes, som jo har været det alt overskyggende, men at Christians ulykke har været en del af det. Ser du anderledes på... Det er jo bare nogle gange... sætter tingene i relief i forhold til... sætter tingene i perspektiv over, hvad der er vigtigt og hvad der ikke er vigtigt. Christian har det godt, så derfor kan jeg også tage tingene ind og nyde det og tage det med mig... Og det er også der, jeg finder ro ved, at jeg snakker med Christian. Jeg ved, at Christian har det godt. I forhold til det fodboldmæssige, jamen så er det vildt, at der kan være så store kontraster fra, man kalder mit vildeste år nogensinde. Og så samtidig har en af mine bedste venner været, der ligger og været død på en fodboldbane. Mm. Og så stadigvæk smidt ind under den kategori. Det er jo vildt, at det kan... at det kan lade sig gøre, men det kan jeg også kun, fordi han har det godt. Altså havde 21 været fuldstændig ligegyldigt. Fuldstændig. Og i forhold til det med Ballon d'Or, jamen selvfølgelig, jeg vil ikke, ligesom jeg siger, jeg har svært ved at modtage de priser, som jeg har, for jeg mener hele tiden, det har været holdet. Ligeså vigtigt var det for mig at få skåret ud i pap, hvorfor at jeg var der. Hvis jeg ikke var der, jamen, så havde jeg ikke lyst til at være der. Men har det ændret dit blik på fodbold og fodbolds betydning, at Christian har ligget livløs foran dig? Ja, 100%. Min perspektiv til fodbold er... egentlig, det startede så småt, da jeg har fået børn. Så penge perspektiv om, hvad der er vigtigt, hvad der ikke er vigtigt. Men selvfølgelig er det...
du gik ind til en kamp, og det er fuldstændig ligegyldigt, hvad resultaterne er efterfølgende. Og det tror jeg er en vigtig eller en fed måde, og hvis man kan gøre det, en rigtig, rigtig god måde for dig, at du dedikerer dig dine dage og siger, jeg tager om morgenen, står jeg op, kører mine børn i skole, så tager til træning, og så ved jeg alt, hvad jeg gør derude. Det gør jeg 100%. Jeg gør alt, hvad jeg kan hver dag. Men når jeg kører derfra, så kører jeg også hjem og henter mine børn igen. Og så er jeg far. Og så dedikerer jeg min tid derhjemme. Og hvis du kan dedikere din tid og nå at nyde det, så ved jeg også, at når jeg kommer til søndag og skal spille en fodboldkamp, så ved jeg, at hele ugen har jeg gjort det maksimale for at sætte mig i de bedst mulige konditioner for at have succes personligt og forholdets skyld en søndag. Og så giver jeg alt, hvad jeg har. Men om jeg vinder, og om jeg taber, det kan jeg godt være glad eller irriteret over. Men i sidste ende, der har det ingen betydning for mig. For jeg ved, at alt, hvad jeg har gjort op til der, har jeg gjort 100%. Så er det tilfældighed, om du vinder i fodbold. Du kan være god, du kan være dårligt. Jeg ved, at alle mine konditioner for, at jeg skal være god, at jeg kan være der for holdets skyld, det har jeg gjort. Så kan det nogle gange gå godt, og nogle gange kan det ikke gå så godt. Men det er fodbold. Men at få tingene i perspektiv, og egentlig vide, hvad der er vigtigt. Fodbold er vigtigt, men der er ting, der er vigtigere.